Forfatteren og journalisten Lise Nørgaard fylder 100 år i juni, og i dag kommer hun til Roskilde for at signere en ny bog, der er skrevet om hende, som hedder De første 100 år. I den her udsendelse skal vi tale med nogle af de mennesker om, hvad Lise Nørgaard har betydet for dem, og vi skal tale med den forfatter, som er kommet tæt på Lise Nørgaard. Lise Nørgaard, De første 100 år. Et portræt af en kvinde, der er født med en ukuelig og insisterende livsglæde, en fremragende journalist, en engageret debattør og en sprudlende, klog og humoristisk forfatter til bøger og tv-serier, ikke mindst Matador. Lise Nørgaard har levet et kvindeliv ud over det sædvanlige. Jakob Wendt Jensen har skrevet den store biografi med og om Lise Nørgaard. Hun har generøst medvirket i en lang række samtaler og med sin skarpe hukommelse taget på en nysgerrig rundtur i sit eget lange liv. Flere end 50 personer blandt venner, tidligere kolleger og familie har ligeledes bidraget med interview og været med til at fremkalde et billede af Lise Nørgaard, der byder på et væld af nye historier. Både når det gælder journalisten og privatpersonen Lise Nørgaard, som ven, hustru, mor, mormor og oldemor. Derudover har Lise Nørgaard åbnet sit privatarkiv og givet forfatteren lov til at citere fra en omfattende og særdeles åbenhjertig dagbogslignende brevveksling med en nær veninde gennem 6 årtier. Intet liv kan fortælles alene i mundre toner. Heller ikke Lise Nørgaards. Biografien favner både en hyldest, det kritiske blik og Lise Nørgaards bramfri opfordring til forfatteren om, at det ikke må blive for rosenrødt. Jakob, hvordan gik det til, at det var dig, der fik opgaven at skrive en biografi om Lise Nørgaard? Jamen, det er en helt enkel historie. Altså, jeg synes selv, der manglede en bog om hende, hvor hun har skrevet sin egen erindring, og det kan vi huske, hun har været med i en samtalebøger. Der manglede det, der hedder en biografi, kan man sige, hvor du går ud og taler med alle mulige andre mennesker, hvor man kan fremkalde lidt et røntgenbillede af et menneske, altså den grundige bog om hende. Og så sendte jeg et brev til hende, og hvor der stod, hvor ikke, hun synes, det var en god idé. Jeg kendte hende en lille smule, fordi hun har været i Kile i to bøger, jeg har skrevet før om Aarhus Sprogø og Victor Borge. Så ringede jeg hende op en dag og spurgte, når jeg synes, du om det brev, du har fået der, og sådan noget. Så sagde hun, ja, jeg er lidt smigret over det, men kan du ikke skrive det, når jeg er død? Og så sagde jeg bare, jeg synes, det var ulige sjovere, hvis du selv var med i den selvfølgelig. Og så tog vi ud og spise en dag, hvor vi talte om det, og så sagde hun så ja til det. Så jeg prøvede selv at sende et brev, og så var hun med på det. Og når først hun går ind i noget, så har hun været super god til at give adgang til familie og venner og så videre. Hvis der er nogen af dem, der har været lidt skeptiske over ham fyren, der begynder at ringe rundt og vil have interviews, så har hun sagt, det skal I bare gøre. Og hun troede på min metode, fordi hun har læst de andre bøger. Og hvordan har arbejdet med bogen været? Jamen helt fantastisk for mig, fordi for det første er bare det, hun siger ja. Hun har været så dygtig en journalist, og er så stor et ikon, at når hun siger ja til mig, så føler jeg mig adlet, altså allerede der ikke, i forhold til min arbejdsmetode og det, jeg laver. Og så punkt to, det har været det at udføre arbejdet med bogen, fordi der har vi mødtes hele foråret i 2016, en gang om ugen, hvor vi har spurgt og så har interviewet. Det er også en glæde at høre hende fortælle livshistorier, fordi hun kan, hvis jeg har selvfølgelig læst af det, der er skrevet om hende tidligere, men jeg fandt ud af, at hun kunne huske meget mere om det. Altså hvis du spurgte udenom det, hun havde fortalt en gang, så husker hun jo stadig perfekt alle mulige ting. Så det var en stor glæde, og så kan man sige, at der så er en bog nu, som skal ud, og man skal se, om verden har lyst til at have den, og det tror jeg, det ser ud til, at jeg har. Det er jo bare nærmest en ekstra bonus, så jeg har haft sådan en 3-trins-raket mindst. Så det har jo bare været et sindssygt fantastisk drømmeprojekt for mig. Hvad er det mest bemærkelsesværdige ved Lise Nørgaard? Jeg tror, det mest bemærkelsesværdige er, at hun sidder her på det bord i dag, og hun fylder 100 lige om lidt. Og i de halvanden år, jeg har kendt hende, der kunne hun for så vidt lige så godt have været en på 81 eller sådan et eller andet. Ikke? Altså, hun holder sig utroligt godt, har vejet det samme hele livet for sag og sukker, og har sådan en god evne til at have et tempo i sit liv, der passer hende. Altså, hun har virkelig fået smurt sig selv godt ud gennem årene, så hun har overlevet så længe. Men det er klart, så indholdsmæssigt set, ud over de gode gener der, så er det selvfølgelig de ting, hun har lavet. Matador er det, vi alle sammen husker, men jeg har også været tilbage og læst den journalistik, hun lavede på Politiken og i hjemmet og i Berlingeren. Og det er intet mindre end fantastisk. For eksempel, bare for at nævne et eksempel, så var hun i Hamburg i 1946 og skrev hjem fra Rolien efter 2. verdenskrig. Og det reportage, hun skrev dengang, er sådan ret frygtløs og utrolig dygtig med et fantastisk billedsprog. Så jeg er blevet overrasket over, hvor god en journalist hun i virkeligheden har været. Det har vi en lille smule glemt, fordi Matador overskygger det hele i dag. Og hvad har hun betydet for kvindelige journalister, tror du? Jeg tror, hun betydet alt.
Da hun startede som journalist i 1949 på Politiken, efter hun kom fra Roskilde, der var der cirka 100 journalister på Politiken, og tre af dem var kvinder. Så der var for først ikke ret mange. Og så kom en rappen skralde som hende, der turde sige fra. Hver gang der var noget i en kontrakt, noget med, at hun skulle have mindre løn end mændene, eller hun skulle have en tidligere pensionsalder end mændene, så kæmpede hun jo den kamp, der gjorde, at hun sagde, at jeg vil gerne have den samme kontrakt. Så hun er sådan ved at sætte sit aftryk på alle de der ting, så hun jo forbedrer lidt på, når hun kommer efter. Så generationen, der kommer efter, vi kan nævne Jane Aamund og Lone Kühlmann og Mette Fugl og nogle af de der, der ligger altså nøje omkring 70-80, de så enormt meget op til det. Og hvad med titlen på bogen? Tager hun 100 år til, tror du? Jeg tror ikke, hun tager 100 år til, og så vil hun blive mange gange verdens ældste, men altså, i hendes egen familie, der joker hendes tre døtre, som jo er i starten af 70'erne, de joker med, at de muligvis sætter futter før hun gør. Altså, det ved jeg godt er en vildighed, og når man er så gammel, så ved man jo aldrig, hvad der kan ske. Hun kan så lige så godt blive 102, hun kan blive 104, som 106. Altså, det vaner ikke noget om, men der er jo over 1000 danskere, der er over 100 år nu, så vi lever jo længere, så man kan aldrig vide. Og hun er stadigvæk skarp. Det vil sige, at jeg har jo kendt hende i halvanden års tid, og i den tid er der bestemt ikke sket nogen ændringer. Det er klart, at dem, der har måske mødt hende for 5, 10 eller 15 år siden, de kan nok godt se nogle ændringer, så hun begynder at gå med et stop, og for nylig har hun for første gang fået et høreapparat, ikke? Men det er altså også en ret høj alder overhovedet at få det i, så på den måde synes jeg, hun er super god en stop. Og hvis du skulle få lov at reklamere lidt for bogen, hvad kan man så allermest glæde sig til at læse? Ja, altså jeg plejer at sige, at en selvbiografi er et glansbillede, og en biografi er et røntgenbillede, så man kan komme ind bag facaden, og det gør man ved hjælp af især to ting i den her bog, at jeg har interviewet 50 andre mennesker om hende, og der er jo kolleger, men der er også familiemedlemmer, og der er kommet både noget ros frem, men også noget kritik, og så har Lise jo været så generøs, at hun har adgang til en brevvækst, hun har haft med en veninde gennem 50 år, så jeg har fået lov at læse 700 siders private breve, og det er ligesom at gå ind og læse Lises dagbog. Så udover hun selv er med i bogen, så har vi alle hendes tanker undervejs de sidste 50 år. Og det er noget nyt, synes jeg. Så selvom vi kender historien som den røde tråd i den, så får du den dybdeborende udgave her, hvis man kan sige det sådan. Christel, hvorfor er du kommet her i dag? Jamen, jeg er kommet, fordi jeg meget gerne vil se Lise Nørgaard personligt, og også for at få signeret hendes bog. Har du læst nogle af hendes andre bøger? Ja, det har jeg. Og jeg synes jo, hun har et fantastisk forfatterskab, ikke? Og så synes jeg jo, at Matador er helt eminent. Har du nogle yndlingsfigurer i Matador? Jamen, der er mange sjove personer i den, ikke? Altså, der er jo Tante Møge, og der er Misse, og hvad de hedder alle sammen. Og jeg synes, der er rigtig mange gode, og Måge, som bare bliver dårlig ved andet øjeblik. Når tingene ikke rigtig passer ham. Ja. Skal du gense Matador? Det skal jeg. Og jeg har hørt, at den kommer i en lidt forbedret udgave. At man ligesom har redigeret den på en måde, så det er mere nutidigt. Og jeg har også hele serien derhjemme. Hvad sagde du til Lise Nørgaard, da du mødte hende? Jeg sagde tak, fordi hun signerede min bog, og så sagde jeg tak for dit gode forfatterskab. Ja. Okay. Og hvad tror du, Lise Nørgaard har betydet for kvindesagen? Absolut meget. Altså, jeg har også læst nogle af hendes bøger. Hun har jo virkelig været ved sit mandsmod og gjort de ting, hun ville. Ikke? Altså, hun ville pludselig være journalist, og det var jo uhørt for en kvinde. Ikke? Og hun havde jo meget modstand på det, men altså, hun har gjort, hvad hun ville, og det synes jeg er sejt. Hvordan vil du beskrive hende som person? Ja, altså, jeg tror helt bestemt, hun ved, hvad hun vil, og hun siger fra, når hun vil. Hun har ikke været flinkebien, som mange andre har været i flere generationer. Jeg synes, hun er en vis person også. Ja. Og nu fylder hun snart 100? Ja, det gør hun jo her i juni måned. Så hvis man ikke er flinke pige, så kan man blive gammel? Er det sådan? Det er nok flere. Det afhænger af flere ting og gener. Men jeg tror helt sikkert, at man har et tilfredsstillende liv, gør, at man har livsløst og livsmod og bliver ældre, måske. Og omgiver sig med gode bøger?
Ja, og i det hele taget gør det, man brænder for. Ikke? Altså, hun har jo brændt for at skrive, ikke? Og det har været hendes metier og hendes store talent i det her liv. Og så går du herfra med bogen, der er signeret. Ja. Hvor hurtigt kommer du til at læse den? Ej, jeg skal da, når jeg kommer hjem, så skal jeg lige kigge lidt, og så... Jamen, den kommer frem i rækken af bøger. Det gør den. God læselyst. Tak skal du have. Da jeg i efteråret 2015 kontaktede Lise Nørgaard for at høre, om hun ville være med til, at jeg skrev hendes biografi, kendte jeg hende kun en smule. Hun havde været en af de gode kilder i mine biografier om Aarhus Brogø og Victor Borge. Efter høflige indledende bemærkninger sagde Lise Nørgaard, kan du ikke vente med at skrive bogen til jeg er død? Hvorefter hun klukkede højt. Jeg indvendte, at det nu engang ville være mere interessant, hvis hun selv medvirkede. Jeg foreslog, at jeg kunne komme forbi med flødeskumskager en dag, hvor vi kunne tale om det. Per, nu har du lige fået en krammer af Lise Nørgaard. Hvor langt er det, at jeres bekendtskab går tilbage? Jamen, altså, det går jo helt tilbage fra Sollerød, som det hed i gamle dage, nede på stranden, og Lise og Momme, som hendes første mand hed, de kom hos mine forældre, og mine forældre passede meget. Den yngste Dorte, som jeg legede meget med, og efterhånden der, så kunne vi jo se, at de flyttede ud, fordi vi går i lejre, og der kom Lise også meget, og var der i weekenden, hvor de holdt nogle kæmpe fester. Jeg husker, jeg skulle bare vises frem med matrostøj, og så blev jeg genet op, og Lise, hun var fantastisk allerede dengang. Jeg husker, hun kom ind ved, og jeg husker især en gang, der var et orkester derude, Edmond Ross og hans orkester. De spillede derude, ikke? Det var helt fantastisk, så der passede, og der var mange mennesker, og de var og rakker der. Ja, det var fantastiske dage, og jeg kan også huske på deres Norge-tur. Der var de også afsted til Gavsted med dronningen, og de også lavede spas og noget, jeg har stadig på brillet, som Lise, hun var klædt ud med for nogle år siden. Hun var en god rollemodel. 100 år, det er fantastisk. Og du har jo haft boghandlen her i 42 år. Hvad var det, der var her i gamle dage? Ja, i gamle dage var det kun her, boghandlen, så var det, da vi måtte starte i 1874, og så udviklede den, og så stille og roligt vokset den, og min bedstefar kørte den videre. Han lavede nu ikke så meget, han rejste jorden rundt og alt muligt andet, men han havde et godt liv. Det havde min far også, han var ude på Vibergård, og så pludselig så blev jeg boghandler her som 21 år, i 25 medarbejder. Så fik jeg da udviklet og fik stil til gode idéer sammen med tre andre boghandlere, så det var en hyggelig tid. Hvordan er det så at se Lise Nørgaard her i bøgernes verden? Jamen det er fantastisk, og som jeg sagde til Lise, det er, fordi jeg har stadigvæk hendes telefonnummer, jeg har ikke tog ringe til hende, fordi nu er der jo ikke mere et menneske på 100 år, er så frisk som hende, men nu skal jeg sgu have fat i knoglen og få ringe til hende, for hun er stadigvæk god for en god historie af hende mulig, så det her, men jeg var ikke klar over, at jeg ville begynde at tage vejret igen. Og hvad er det ved Lise Nørgaard, du synes er bemærkelsesværdigt? Jamen, det er jo hele hendes forfatterskab også den måde, hun er alt muligt med kvinder igennem tiden, hvor hun, som hun har støttet. Og, der kan næsten ikke sige, at hun er en plusmor eller et plusord. Hun har måske været lidt ravnemor en gang imellem, men det tilgiver vi hende, fordi så var der så meget andet på den anden side. Og hvad er det, du selv bedst kan lide ved hendes forfatterskab? Ja, jeg kan jo godt lide at læse hendes biografier. Jeg har også læst den her. Og desværre kan jeg også huske, at der stod noget, hvor hun ikke kunne lide sådan nogle hits, der skete. Det fik jeg for 4 år siden, og så tænkte jeg, ikke klar, fordi hun har nemlig ikke set mig siden, da jeg ved. Men det har hun ikke kommenteret, for Lise er jo hun er en meget pæn dame, og når vi står og venter i køen, så kigger hun og siger, at nu skal vi hurtigt videre, fordi ikke, så hun er jo virkelig en dame. Men hun har også altid haft sine meninger og mod. Ja, det har hun. Og jeg har det også nogle gange, når jeg har hentet hende til foredrag hernede i boghandlen og så videre, skulle snakke med hende og diskutere med hende, men hun får ikke så meget ord indført. Det gjorde man ikke i gamle dage. Jeg kunne huske en gang, jeg hentede hende i Sølvåret, hvor hun boede sidst. Og så kørte jeg hende hele vejen herned til boghandlen, og hun snakkede konstant hele tiden. Ikke? Og til sidst, hun sagde, at vi kørte herind, og så sagde hun, hvad har du lavet? Jamen, i går var jeg nede hos Zachariasen i boghandlen i Korsør, og siger det, Per. Han snakkede konstant. Der kunne jeg ikke lade være med at grine over, ikke?
Lise Nørgaard er nemlig efter min mening en af de helt store danskere. Ikke kun fordi hun har skabt Matador, men også fordi hun har været en fremragende journalist, en enmandshær i kvindekampen og en skarp og munter klingende debattør. Og meget mere til. Alt det forsøgte jeg at sige til hende, inden hun afbrød med et "jeg er smiret, men jeg kan ikke fordrage flødeskumskager". Ikke alle detaljer i min research var åbenbart helt på plads endnu, men Lise ville godt tænke videre over forslaget, og så kunne vi måske mødes til en frokost i januar. I hele november og december var kalenderen nemlig allerede fyldt. Med frokostaftaler, fødselsdage, julehygge og en tur til Hamburg. Ikke så lidt af et hektisk program for en kvinde på dengang 98 år. I mellemtiden sendte jeg Lise de to biografier, jeg havde skrevet. Om Nina van Pallandt og Jack Nicholson. Da vi mødte hinanden sidste januar på Skovs Hoved Hotel, talte vi som et vandfald i næsten 3 timer. Da jeg efter laksetatar med hvidvin skulle sætte Lise Nørgaard af foran lejligheden i Skovsborgparken, lagde hun sin højre hånd på min arm og sagde, "Er det ikke fantastisk, at jeg næsten har sagt ja?" Hun smilede, steg ud af bilen og gik derefter med faste skridt ind i opgangen med den stok, som hendes døtre havde påbudt hende at gå med, under armen. Lise Nørgaard anbefalede derefter uden forbehold, at familiemedlemmer og venner lod sig interviewe. Denne bog er ikke en selvbiografi, hvor afsenderen alene skriver historien, som kun han eller hun ser den. Og det er heller ikke en samtalebog, der ofte kan minde om et meget langt interview. Det er en beskrivelse af et liv og levned, hvor hver en sten bliver vendt ved hjælp af talende og skriftlige kilder. I dette tilfælde mere end 50 nye interviews med venner, kolleger og ikke mindst familie, og research, avisartikler, breve og bøger med hovedpersonen i midten. Og Lise Nørgaard har samtidig i den grad medvirket til at fortælle sin egen historie med en generøs strøm af nye interviews. Evigt nysgerrig på rundtur i sit eget lange liv med en blomstrende hukommelse. Sine steder blev der signaleret, at nu kom jeg for tæt på. Men lige så ofte bliver jeg mødt med et "husk nu, det må ikke blive for rosenrødt. Det må ikke blive en lovpudling, vel?" efterfulgt af et kokket. "Jeg forstår ikke, du orker." Jeg havde på forhånd forestillet mig at interviewe Lise Nørgaard i hendes egen lejlighed i Skodsborgparken. For at være i fred, for larm og nysgerrig blikke, og for at møde Lise i hendes egne omgivelser. Det blev dog hurtigt tydeligt, at Lise ikke brød sig om den idé. "Mit hjem er som en banegård," sagde hun. Jeg havde en mistanke om, at Lise Nørgaard bare gerne ville ud. Ud at spise og se verden. Ud at have lov til stadig at være nysgerrig. Lise Nørgaards lille sorte mailerkalender er den slags, hvor man kan overskue en hel måned på et opslag. Hver dag fylder en linje, og hver Lises dage indeholder som minimum en aftale om frokost, og ganske ofte også en aftenaftale. Noget var der altså om, at hendes hjem var en banegård. I det mindste som første station for hendes egne ture ud på nye eventyr. Morgen og formiddag er reserveret til at stå op og komme stille og roligt i gang med de 3 daglige aviser, Politikken, Berlingske og Frederiksborg Amtsavis. Således velorienteret er Lise Nørgaard klar til at erobre verden. Før det første interview havde jeg læst alle de bøger, Lise Nørgaard har været hovedperson i. Alle dem, hun har bidraget til, og dem, hun selv har skrevet. Plus en mængde interviews fra aviser og ugeblade. Jeg havde også set de film og tv-serier, hun havde skrevet manuskripter til. Og jeg havde identificeret alle venner, bekendte og familiemedlemmer, jeg gerne ville tale med. Selvfølgelig har Lise Nørgaard sine gyldne historier, der er hjørnesten i selvforståelsen. Alt andet ville være mærkeligt. Men ofte piblede det frem med nye detaljer og perspektiveringer, jeg ikke havde hørt før. Jeg fik hurtigt fornemmelsen af at tale med et særdeles levende århundrede. For Lise Nørgaard er det en æresag at æde årene og leve fuldt og helt, så længe hun overhovedet magter det. Vi fik vores faste rutiner i første halvdel af 2016. Jeg hentede typisk Lise Nørgaard en gang om ugen i Skodsborgparken kl. 12, og så kørte vi ud og spiste frokost på enten Skovs Hoved Hotel, Strandvællekronen i Klampenborg eller Skovs Hoved Sejlklub. På de steder kunne vi spise og tale relativt uforstyrret, mens optageren var tændt. Af og til skete det dog, at vi blev afbrudt. Under et af vores interviews på Skovs Hoved Hotel stødte vi for eksempel ind i en mand på omkring de 70 år, der spontant udbrød. "Lise Nørgaard? Jamen Lise Nørgaard? Jamen Lise Nørgaard?" Han sagde ikke mere, end han bukkede af bødet. Som en ung mand havde han tilbragt en lang aften i selskab med Lise Nørgaard hos en højesteretssagfører. Manden påstod, at Lise havde lært ham alt om verdenslitteraturen. I løbet af de 3 timer, vi sad på restauranten, kom han tilbage yderligere et par gange og bukkede igen. For en sjælden gang skyld så Lise Nørgaard en smule beklemt ud. "Lars, hvorfor er du kommet her i dag?" "Det er, fordi min mor har 75 års fødselsdag i næste uge, og hun manglede en gave. Og så hørte jeg, at det her arrangement skulle løbe stablen, og så tænkte jeg, at det var en god mulighed til at få en personlig gave."
Og nu har du fået signeret to bøger. Hvad betyder det for din mor, tror du, når hun pakker den gave op? Det tilføjer noget ekstra selvfølgelig, så det ikke bare endnu en bog. Jeg arbejder selv på et forlag, så jeg kommer tit til at give bøger i gave, og det kan godt blive sådan lidt langt til sidst med alle de bøger, men det er jo noget særligt selvfølgelig, når Lise Nørgaards navn står. Jeg fik også Lise til at skrive en lille hilsen til min mor på fødselsdagen, så I må ikke sende det her før hun har fødselsdag. Det er den 11. Så jeg ved ikke, om hun ser det, men ja. Men hvad synes du selv om Lise Nørgaards forfatterskab? Det er imponerende, altså, det må man sige, når man tænker på, hvad hun har præsteret, og folk kender hende mest fra hendes biografier og så videre, fra Matador og alt det der, men hun har også haft en kæmpe journalistisk produktion, som strækker sig mange år tilbage, altså længere end de fleste af os kan huske overhovedet, så det må man sige, det er imponerende mediemenneske i det hele taget, som har været på alle platforme nærmest. Det er utrolig imponerende. Og hvad med Matador? Har du en yndlingsfigur i den serie? En yndlingsfigur fra Matador? Ja, det er vel Lisehandleren trods alt. Altså det der med med Hitler på lokummet og så være god nok på bunden, selvom man har en hård overflade. Og, jo, det er Grisehandleren helt klart. Skal du gense Matador? Jeg har godt nok set den mange gange, så det skulle måske lige være, hvis mine børn vil se med den her gang. Så de vil have alderen, hvor de godt kunne følge med, så det går godt. Og alle generationer kan grine af Grisehandleren? Det tror jeg bestemt. Altså, han appellerer bredt, og det er også ham, der har hunden der med den tysker og sådan noget. Og jeg tror, det var ham, jeg først blev mærke i, da jeg så Matador som barn. Det tror jeg, det har ikke forandret sig. Skal du selv læse bogen om Lise Nørgaard? Ja, det skal jeg nok. Det skal jeg nok. Altså ikke lige den, som jeg har fået signeret til min mor, men jeg har sådan en anden en her, som jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal gøre med nu. Det kan være, at jeg lige skal række rykken på den og læse den selv også. God læselyst. Tak. Simone, hvorfor er du kommet her i dag? Jamen, jeg er stor fan af Lise, og jeg har læst alle hendes bøger, så jeg tænkte, jeg skulle også have den nyeste. Så, ja. Hvad for en af bøgerne kan du bedst lide? Den første. Det er jo der, hvor hun fortæller om sin barndom i Roskilde og sådan. Så, ja. Kun en pige? Ja. Og hvad, der er jo mange, der siger, at det er mest Matador, man husker, men det er bøgerne, der er det vigtigste for dig? Også Matador, det er sådan det hele, vil jeg sige, så længe. Jeg kan rigtig godt lide den måde, hun skriver på. Jeg er dansklærer daglig, så det er noget, jeg synes er rigtig lækkert at kunne læse en god bog. Bruger du så bøgerne i din undervisning? Ikke endnu, men under erindringslæsning, så kan man jo sagtens bruge hendes romaner. Så, og komedier også. Komediegenre. Ja. Og hvordan tænker du, at det gamle Roskilde bliver beskrevet i bogen? Jamen, jeg synes jo, man ser det jo også fra et barns synsvinkel, og det synes jeg var rigtig spændende. Og man kan huske helt tilbage til den gang. Og det er jo selvfølgelig så beskrevet lidt idyllisk, men man ser også, fortæller også nogle af de barske sider. Så det synes jeg er rigtig fint. Ja. Tror du også, at Lise Nørgaard har betydet noget for kvindesagen? Helt bestemt. Helt bestemt. Jeg tror, at hun også kunne vise billedet af kvinderne, og hvad muligheder man havde dengang. Som man jo så selvfølgelig har fået i dag, men at hun måske endda, jeg synes, hun har haft et tidligt billede af et meget moderne billede af kvinder allerede dengang. Og det er meget inspirerende. Og hvad tænker du om, at hun bliver 100 nu? Ja, det er jo vildt at blive 100. Det vil jeg ønske, at jeg selv også bliver på et tidspunkt. Så det er super flot, og hun holder sig også godt. Hun er en flot dame. Hvad sagde du til hende før, da hun skrev sin autograf i din bog? Jamen, det spurgte jeg bare, om hun ville skrive til Simone, og så ville det. Og så det ville hun meget gerne. Må vi se, hvad hun har skrevet til dig? Hilsen til Simone fra Lise Nørgaard, og så har hun da skrevet dato. Det er jo dejligt, fordi så kan man jo se, at det var det år, at hun også blev 100. Ikke? Så det synes jeg er flot, at hun tænker på det. Hun er skarp endnu. Ja, bestemt. William, hvorfor er du kommet her i dag?
Det var fordi, det er Lise Nørgaard, som har nu sidder og signerer sin bog. Og så synes jeg, det kunne være meget sjovt at komme og få den signeret af hende også, fordi der ved, at min mor har gået i samme skole som hende, og min ene moster har gået i klasse med hende, og mine to andre moster har også gået på den samme skole. Og det viser, at hun kunne også huske dem. Så det var meget sjovt. Har du læst nogle af de andre bøger, Kun en pige? Nej, den har jeg, jeg har nok læst dem. Den vi altid har bidt mest mærke i, det var den, der hed Volmer, portræt af en samfundsstøtte. Der har vi jo brugt mange middage på at diskutere, hvem det var, der var portrætteret i den. Altså, der tror jeg, der var lige set tættere på fakta, hvordan Roskilde var det engang, i forhold til, når hun laver Matador, sådan lidt mere flydende. Der er der ikke flydende, altså på den måde, at der er det sværere at sætte navn på. Ikke? Men den bog har betydet noget særligt for dig? Ja, altså den har vi jo læst og snakket meget om, ikke? Uden nogensinde at blive enige. Nu så vi jo, at du fik en lille snak med hende her før. Hvad sagde du til hende? Nej, men jeg regnede hende om, altså det er altså min moster og min mor, som har gået i skole med hende, og hvordan det var dengang. Altså, for så høre, og det var jeg så ikke klar om, hun så også gået på katedralskolen bagefter. Så hun formodentlig var blevet student i Europa. Kunne hun huske din familie? Ja, og også hvor de boede. De her, der var sådan en købmandsgård nede på hjørnet af Skomagergade og Blåbærstræde. Der ligger sådan en stor rød bygning nu. Der havde sådan en købmandsgård, der gik i stort set. Ja, hele den røde bygning, og så hele vejen ned til Fundetæn. Og hvad synes du er det mest imponerende ved Lise Nørgaard? Ja, det er, hun så frisk, som hun er nu, og stadigvæk tager ud her, når hun er næsten 100 år. Det er meget godt gået. Jeg håber, jeg nu lever op til den tillid, der er vist mig fra både Lise Nørgaard og de mennesker i hendes liv, der har medvirket. Hun fortjener en bog, der både er den kærlige hyldest og det kritiske blik. En biografi, der søger ind i krone af et eventyrligt liv, der har varet 100 år. Rigtig god dag.